Har du startet den? Ja. Og jeg prøver at holde min kæft. Ej, du skal jo ikke sige noget, når vi laver... Malik, hvad skal vi gøre derovre? Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag skal vi lave en frisbee challenge, ja. Og vi har Benjamin. Og her har vi ham. Han ja. Har også en YouTube-kanal, der hedder Benjamin Frans, og også en kanal, der hedder Niklas. Husk ikke at subscribe dem. Ja. Men vi har vundet, de har hørt. Ja. Det var den der konkurrence, vi talte om. Det er nok ikke huske, vi var lidt dårlige til at forklare. Men Slam Frisbee Challenge, og vi har tre forskellige challenges, som vi forklarer derude. Ja. Vi undskylder for, at der ikke er særlig god lyd derovre. Nej, der er virkelig dårlig lyd. Der er virkelig meget. Det. Jeg ved ikke lige, hvor mange af jer, der kunne høre, hvilke tre challenges, vi skal lave på grund af vinden. Men vi skal lave en challenge, hvor vi står på et sted, så skal vi ramme ned i en sandkasse, a.k.a. en volleybane eller sådan noget. Og så skal vi lave den næste challenge, hvor vi skal skrue den ind fra stregen, altså fra en fodboldbane, og så skal vi skrue den ind i målet. Og den sidste, det er fra en midterlinje af en fodboldbane, hvor vi skal ramme ind i målet. Og vi starter med at ramme sandkassen herovre. Ja. Man har tre skud. Og man har tre skud. Og vi tager dem bare alle tre streg, fordi vi bare kan hurtigt hjem. Ja. Og det begynder også at gøre mig. Om bag det næste hus. Lige om bagved. Bam, han skyder sin sidste skud for det er mega koldt op. Altså så er vi mega. Og så er vi nået til skruetjernen, hvor vi skal skrue. Selv at lave 1 ud af 3, og så er det min tur. Men så er vi nået til målet, som er rimelig langt væk. Eller det er der faktisk overhovedet ikke. Men det er bare mega stor, der er mega meget vind, så det er svært at... Nej! What the fuck er han lagt?
Hygger du dig? Hvad? Hygger du dig? Ja, jeg synes, det er rigtig hyggeligt. Hvad sker der, hvis du bliver ramt? Selv nu skal jeg ikke være så hyggeligt længere. Jeg håber, du bliver ramt. Åh, Benjamin har allerede skudt. Det var lige før, vi ikke nåede at få det med. Så kan han gøre det. Han ramte faktisk, Alec. Nu er det ikke så hyggeligt for ham mere. Og det var alt for den her video. Husk at like og subscribe. Og Alex skal jo lige have straffen. Jeg tabte jo, så. Han skal have noget send-up, han havde at send-up. Og det er spicy. Yep. Send for life. Og du skal fiste det hele på en måde. Send for life. Og skål. At du skal spise det hele. Og jeg fik bare en lille bitte smule. Gør det. Kom så. Ej, jeg gør det. Det hele. Kom nu. 3, 2, 1. Hvis du ikke gør det inden... Ej, en drop, det er jo bare psykopatisk. En. Hvis du ikke gør det inden 3 sekunder, så tømmer vi en hel. Så torturerer vi dig med. Så lægger vi dig ned på gulvet. Og så tømmer vi en hel tur. Det hele. Hey, det hele. Der skal ikke være noget at ringe, noget der skal. Kom så. Ej, for en Kom så. Nu har jeg gjort det. Nej. Der skal ikke være noget, der skal. Nej. Så er det den her video.